Sådan, Andreas, så er du på film. Okay, Anders, så er du på kamera. Så kører vi. Så kører de. Got 3-1, two small jets departing behind you will be heading westbound for 2,000 feet. Hvor er det til 103? Yeah, traffic, fast moving, two aircraft departing behind you will be heading westbound, climbing for 2,000. Let's go, 103. Ja, jo. Altså, det var ham, der lige startede det ligger der. Ja. Han skulle op til det, man skulle til Randers. Så se de andre, de kommer efter os nu. Så ligger de så op på siden af os her. Ja. Roskilde Tower, Oscar Echo November er kommet i zonen nordfra i 1500 fod. Echo November rapporterer finale 21. Til finalebane 21, Oscar Echo November. Det er simpelthen for fedt. Formation Mike for further contact the ports 125525. 125525, Oscar Mike formation, Ace Plus. Ja, er du klar til at flyve? Ja da. Så har du flyvet. Flyv. Og Roskilde approach, go efter dig igen, Oscar share Mike formation. We are heading southwestbound, climbing up 2,000 feet initially. Oscar Mike formation, proceed westbound and climb to initially maximum 3,000 feet. Westbound and up 3,000 feet. Oscar Mike formation. Sådan der, Anders. Undskyld, Andreas. Ja. De er lige fløjet med Anders. Det hedder med Anders alle sammen. Anders Andreas. Ja, det er sgu heller ikke det. Nu skal du se, nu skal du flyve. Super. Nu sætter du bare højre hånd på pinden der. Og jeg havde selv tænkt mig, at vi skulle prøve at flyve ud mod de søer, der ligger derude. Så hvis du prøver at styre os derude af et sted. Sådan der. Du har den. Så skriver jeg lige lidt imens, ikke? Kan jeg tale til Andreas? Nej, det kan du ikke. Okay, jeg skal høre. Du i princippet godt ved at trykke på den der, men ja, du ved ikke, hvornår vi er på hvad for en frekvens, så det er... Nej, altså. Så bliver folk bare forvirret. Ja. Det er meget fint, hvis du får dem ind i sigtet, så kan du godt skyde ham jo. Nå, det vil jeg da så gøre. For at se, hvordan det ser ud, og hvordan det lyder, ikke? Ja. Ja, så er det ned med ham. Ja, og så prøv at komme lidt til højre. Ja, det er meget fint det her. Ligesom komme op på kanten, ikke? Og så hive lidt tilbage og mærke, hvordan det er. Sådan der, ja. Og så cirka den her banegang, det vil sige, vi drejer den her rate her lige nu. Det er okay, indtil vi lige kommer lidt højere op.
Sådan her. Ja, meget fint. Meget fint. Så kan du prøve at trække pinden lidt tilbage. Nej, skal der rundt. Sådan, og så kan du dreje til venstre. Wow. Ja, fint. Du kan bare blive, selvom du drejer, kan du godt stadigvæk have det her tryk tilbage på pinden, ikke? Og se, hvis du trækker den derop, så kan du stadigvæk godt dreje. Jo. Okay? Sådan der. Kan du se det? Og så kan du så prøve at sænke næsen fremad, stille og roligt. Sådan der. Det er præcis. Og så sætter du på næsen ved horisonten der igen. Ja, perfekt. Så har du den. Men vi skal mod søerne her. Ja, sådan. Bare i den retning, ikke? Og du lige flyver ned til dem, det skulle ligegyldigt. Bare hvis du peger vest på. Det er sgu svært, man tror. Ja, sådan er det jo. Bare spor rulle ud her. Og rulle ud, det betyder, det kommer jeg til at bruge flere gange. Rulle ud, det betyder bare at sætte fingrene lige, ikke? Ja. Yes. Op. And Ace 1, 2, we're ready for lead change anytime. 7 o'clock. Copy that. So 180 left, go. Left, go. Ace 1 from 2. Yeah, reach your 5. 180 left, go. Second. 180 left, go. Okay, 180 left, go. How do you read? Yeah, I read you loud and clear now. Roger that. I'll reach you 5 all times. Okay. And we're joining fighting wing, you now have the lead. I have the lead, you're clear fighting wing. Roger that. Så viser jeg lige med at lægge den op på kanten, ikke? Nu ligger de bag ved os. Ja. Og så lader jeg næsen lige komme lidt ned, så kan du lige... Så kan du mærke, nu kommer LG på, ikke også? Ja. Vi er på til Randers på flyvebanen. Kan vi få lov til at klampe til 4.000 fod fra positioner ud efter? Der har du flyet igen. Så bare vent lidt til at komme ind bag. Jeg var ikke det til hvor er det? Det behøver du ikke at tænke på nu. Nu skal vi bare den vej der. Nu skal du bare prøve at manøvrere lidt. Og så prøver du til, at du kan få ham i kornet, så hvad end han gør, der gør du bare det modsatte, eller det samme, du spejler ham, ikke? Ja. Og så når du får ham på kornet, så trykker du på den her med pegefingeren. Jeg har ham jo på kornet nu. Ja, så tryk. Sådan. Hvis du har solen, hvis den irriterer dig, så kan du bare gøre sådan her, jo. Så er det klart. Ja, ikke? Det vigtigste nu, det er bare aldrig at miste ham med syne. Eller røg du ind i hans wake. Du har set Top Gun i går, ikke? Jo. Eller drejer han, så skal du også dreje. Og så må du prøve at se, om du kan få ham i kornet. Hiv tilbage i pinden. Sådan, så ruller du ud. Og så skrænger du den over til højre i stedet for. Bare over til højre med den. Sådan der. Det er super. Og så fortsætter vi altså den vej der. Det der røg du i hans wake igen, så det er meget godt lige at ligge ude på flanken af ham, ikke? Ja, det kan jeg selvfølgelig se. Ja, prøv at se, kom på, og så kommer lidt til venstre. Ja, ja, og så prøv at se, om du kan få ham på kornet. Ja. Nej, nu varmer vi bare lidt op, ikke? Jo, jamen det er fint, at lægge her ved siden. Ja. Og så kan du jo bare hvis du slicer han nok igennem de sigte lige om lidt, sådan. Og vi skal bare den vej der. Du må gerne lave sådan nogle dreje her, ikke også? Bare flyve med en hånd, så have den anden hånd her. Og så skal vi ikke over 3.000. Ja, det er fint, så prøver du at gå på ydersiden her. Ja, det er stille over, ikke problem. Ja, fint. Så drejer vi til højre her. Så drejer du til højre. Så bliver det med at dreje til højre her.